indtil kampen begyndte. De danske soldater har været i krig i Afghanistan i 12 år. Det er fandme sygt, det her. Det er den blodigste konflikt for danske soldater i over 100 år. Det her er soldaternes egen fortælling om, hvordan det er at være i krig. Læg stille. Helt tæt på og uden filter. I efteråret 2009 bliver et fredeligt område ramt af hårde angreb fra Taliban. En gruppe danske soldater er vidner til, at 2 af deres kammerater bliver dræbt. Fuck! Han betød meget. Just keep a good distance, okay, and then follow on. I august 2009 er det 8. hold danske soldater i Afghanistan. En af dem er 26-årige Nicolas Keller. Jeg tager afsted for at gøre en forskel. Det er lidt en floskel, men om ikke andet sådan en lille forskel. Før jeg tager afsted, blev vi bedt om at skrive afskedsbreve, og jeg lavede også testamente. Og hvis jeg ikke var klar over det før, så bliver man i hvert fald der, at det her det altså er virkeligt, og det kan koste en livet. Men bare fordi noget er farligt, og man er bange for det, så skal det ikke afholde en fra at gøre, hvad man føler er rigtigt. Jeg regner egentlig med, at jeg skal ned til et ret fredeligt område i Afghanistan. En lejr, der hedder Sandford. Alright. It's good driving. Det må godt mærke. Det var en tur. Sandford-lejren er en patruljebase i Helmand-provinsen, og herfra skal danske og engelske soldater sammen operere i området. Opgaven er at komme til at stå stærkere end Taliban ved at vinde lokalbefolkningens tillid. Så jo bedre samarbejde vi har med de lokale, så bliver de mere og mere loyale over for os. Og jo mere loyale de er over for os, jo flere informationer kommer de med. It's one of Nicholas Day. Nicholas. Simic Nicholas. Yes. En anden af de danske soldater, der er sendt til området, er 23-årige Niels Terkelsen. Mine forældre synes ikke nødvendigvis, det var en fantastisk idé at gå efter en karriere i forsvaret. Men enhver 20-årig tror, at nu skal de ud og erobre verden. Og jeg skal også ud og være verdens bedste soldat på det tidspunkt. Niels Terkelsen taler flydende pashto og fungerer som tolk, når der skal tales med lokalbefolkningen. Det er vigtigt at have et godt forhold til lokal, fordi at uden deres støtte kan vi i sidste ende ikke opnå noget som helst. Jeg ved godt, at de ikke nødvendigvis alle sammen er super begejstrede for, at der er fremmede styrker i deres land. Men hvis det kun er en kamp imellem os og Taliban, så er den tabt på forhånd, i det, at vi kan ikke blive der for altid. Har de noget information eller hvad? Det er bare, de Taliban har været opkridset af miner for et par dage siden. Okay. Okay, just thank them for the information. Det er et sindssygt fattigt område. Det var bønder, som vitterligt ikke har andet, end hvad de får op af jorden. Og det gør så også, at hvis de ikke kan få penge på andre måder, jamen, så er det utroligt nemt og tillokkende for dem at ligesom sige ja til Talibans tilbud om at blive ansat i Taliban. Og det foregår simpelthen ved, at man er sådan en daglejer, så får du de her $5-10 om dagen. Så det er simpelthen et job, ligesom et hvert andet. Det handler simpelthen bare om, at de gerne vil tjene til dagen og vejen, så deres børn ikke skal sulte. So have you seen any Taliban today? Jeg kan rigtig godt lide den lokale afghaner, men jeg stoler ikke på ham. Afghanistan er et farligt sted, hvor man ikke har råd til at støtte en taber. Hvor man er nødt til at holde sig til vinderen, og hvis man ikke ved, hvem vinderen er, så spiller man på begge heste. Taliban! Næste! Just remember that we're the good guys and they're the bad guys, okay? Du ved aldrig, hvem der er ven og hvem der er fjende. Og hvor meget fjende de er, og hvor meget ven de er. De er ikke skide villige til at tale med os her. Sidst i august får soldaterne til opgave at starte et skoleprojekt op i området.
Vi spørger de lokale, hvad vil jeres holdning være til, hvis vi byggede en skole? Og alle som en, de var helt klart stemt for at støtte et skoleprojekt. Alle ville gerne sende deres børn i skole. Jeg får udpeget et gammelt fundament, som jeg så får at vide, det har været fundamentet til en skole, som russerne byggede i sin tid. Og at der nu var planer om at bygge en ny skole. Det skulle teoretisk set være færdigt inden for 12 måneder, eller lad os se. Det føles som om, det nytter noget. At her gør vi en forskel. Men allerede en måned efter byggeriet på skolen er begyndt, møder projektet modstand. En af skolens sikkerhedsvagter er blevet såret. Is it a gunshot wound to the thigh? Shrapnel. Shrapnel. Han er ramt i benet, har fået sådan et granatsplint fra en raketkaster ind. What's your leg? You'll be fine, mate. All right? Der er ingen tvivl om, at skolen udgjorde et mål for Taliban. Taliban er ikke interesseret i, at vi får et succesfuldt stort projekt, som folk ligesom kan sige, okay, nu er der fremskridt. Det bliver væsentligt farligere at være i området. Taliban, de sætter flere styrker ind, altså flere folk ind. Man kan mærke, at sikkerheden den begynder lige så stille at smuldre. Can't see him. I'll try to spot him. De angriber os tættere og tættere på lejren. Er de gået ind? Det område, som i starten var sådan et godt område at gå i, er lige så stille begyndt at blive lidt et helvede. What's this? Pressure plate. Okay. I takt med, at Taliban bliver mere og mere aktive, så lægger de også flere og flere af de her vejsidebomber ud. So where's one? I didn't pick it up. I only know that's there because of all the stones Okay. and the ground sign I saw. Okay. Vi oplever også en sådan stigende usikkerhed og utryghed i lokalbefolkningen. De bliver bange for at snakke med os. Do you know where the IEDs are here? Someone tell us where are the mines, where are the Taliban, when do they come, how many are there? It's very easy, but we need your help. You're scared? Jeg kan sagtens sætte mig ind i de lokale situationer. Jeg kan sagtens forstå, at de er bange, hvis det kan betyde, at deres børn bliver slået ihjel, for eksempel. Okay, he says that people come, he means Taliban. They come and they hide mines around here. Sometimes very close to the compound, so the children cannot run around. Vi oplever, at de typisk ligger de her vejsidebomber tæt på projekter, vi laver. De ligger nogle tæt på skoleprojektet. Det var lige 6 idéer fundet. Plus 3 nede i den anden. 9. De går lige ned i vores baghave og gør det. De vil meget gerne lægge dem så tæt på vores lejr som muligt. For ligesom at prøve at bokse os inde i lejren, så vi ikke kan komme ud. Det er en ond cirkel, fordi hvis vi ikke kan gå i området, så kan vi ikke holde sikkerheden. Så tager Taliban et skridt frem. Man kan mærke, hvordan fronten lige pludselig rykker ned til Sandford. Og det er her, kampen den skal kæmpes. Den 22. oktober har en lokal udpeget et minefelt tæt på Sandford-lejren. Minetruslen i området er nu så stor, at soldaterne får hjælp udefra. Der er blevet kaldt et britisk counter-IED-team ind, eksperter i at fjerne vejsidebomber. Nicholas skal sammen med britterne på patruljen ind i minefeltet. Det er bestemt en af de mest ubehagelige situationer, jeg kommer ud for. De første sådan 100 skridt, når jeg går ud af lejren, der tænker jeg bare, shit man, det kan meget vel blive den sidste patrulje, det her, ikke? Vores navn er næsten skrevet på de her vejsidebomber. Der er ingen tvivl om, hvem de er tiltænkt. Vi går sådan langstrakt, sådan en
5-10 meter mellem hver af os. Så passerer vi den her enhed, som er ude og rydde de her vejsidebomber. All right. Hey, making progress? Yeah, we searched this already. Yeah, so you can just, if anything looks askew and... Yeah, we'll get the block in shortly from Charlie Company. They'll block that side. Yeah, exactly, yeah. Lig stille, lig stille, lig stille. Someone check my neck. Lig stille. Check my neck. Is my neck all right? Yeah, you look fine, mate. I don't see any blood. Jeg kan høre folk råbe, jeg kan høre folk skrige. Everyone, stay where you are! Okay, prøv at kigge på mig. Who is it? Jeg kan ikke se noget på dig. Jeg kan ikke se noget blod eller noget på Who dig. is it? Calm down. Start scoping out. 2 cut 8. Jeg kan ikke samle tankerne. Jeg er sådan helt rundt på gulvet. Number 5-7. If you have problems breathing, the blast can injure the lungs, so just check breathing. I feel sick. I feel sick. And you have morphine? Who is it? Stop! Stop! Who is it? Den engelske soldat James Oakland er hårdest ramt af eksplosionen fra vejsidebomben, og hans tilstand er kritisk. Fuck's sake, man. Jim, come on, mate. Come on. Don't give up, Jim. Come on, Jim. Come on, Jim. Jim, come on. Don't fucking give up, Jim. Come on, mate. Still moving, is he? Jeg føler egentlig bare sådan en følelse af sådan magtesløshed i den situation. Det er ikke særlig sjovt at sidde med en person, som ligger og dør foran dig, uden at du kan gøre noget ved det. Come on, get a pulse. Jim, come on. Come on. Come on, Jim. Got it? Come on, Jim, mate. Right, you come off there, mate. Well, was that on the cleared route or what? Yeah, it is. That's been searched. That has been searched. Så. Vi kommer tilbage ind i lejren. Folk er meget stille. Der er ikke behov for de store ord. Altså, folk ved godt, hvordan man har det, og man ligesom føler på hinandens vegne. Right. Yeah, fine. If you need anything, just come in. Seriously. En deling fra det danske Charlie-kompagni er også i Sandford-lejren. De er ankommet dagen før og har sikret britterne mod angreb udefra under minerydningen. Johan Astrup er gruppefører i delingen. På det tidspunkt, der var jeg ikke helt klar over, hvad der var sket. Andet end, der var en vejsidebombe. Og lige pludselig så får vi så meddelelsen, at nu har englænder, han er død. Der bliver man også lidt kæft noget lort. Jamen, det er altid en vrede forbundet, når man mister en kammerat, selvom vi ikke... Jeg kendte ham ikke, jeg har aldrig snakket med ham, aldrig mødt ham. Men der er en vrede over, at der er en af vores, der er blevet dræbt. Jeg får ret hurtigt nogle lokale op, som fortæller mig, at den såredes ben var blevet efterladt derude. Og de her lokale fortæller, at Taliban har fundet benet og har hængt det op som et trofæ nede i en lille bazar langt nede i Green Zone, som er kendt som et centrum for Taliban. At tage en modstanders legemsdel og så bruge som trofæ, så det er jo bare virkelig nedværdigende. Det havde jeg sgu lidt sådan lidt. Det er en del af ham, og det skal med hjem i kisten. Og det er måske her, det bliver sådan lidt surrealistisk. Fordi at der er sådan ligesom generel stemning for, at vi skal ned og hente det her ben. Og vise dem, hvem det er, der bestemmer. Den 23. oktober bevæger den danske deling sig mod bazaren. Min gruppe går forrest på vejen derned. Jeg var gruppe 3. Jeg var meget grøn, hvor vi havde gruppe 1, LS, som havde været afsted før. Virkelig dygtig. Og så havde vi en gruppe 2, Michael, som også havde været afsted før. Også virkelig dygtig. Det sjove er, at vi er vokset op i samme by. Vi havde et rigtig godt forhold til hinanden, og man kunne tale om stort set alt. Det er svært at forklare, fordi det føles som familie. Det er nogen, man vil gå igennem ilden for.
Altså, når man er omgivet af folk, man ikke stoler på, så betyder tilliden imellem hinanden næsten alt. Og man får også den her følelse af, at man virkelig er i samme båd. At det er lidt også mod hele verden. Bjarke Dohn er med på patruljen og filmer hele turen mod bazaren med sit hjelmkamera. Ja, vi går på åben mark. Og jeg er sidste mand i den kolonne, vi går på. Den dag, der var meget, meget stille. Der var ikke nogen mennesker. Jeg ved ikke, om det er en sjette sans, men man kunne ligesom mærke, at der var et eller andet, der var galt. Noget unaturligt. Vi går, og der ligger nogle huse på højre hånd, kan jeg huske. Og jeg kan huske, at vi kommer til en lille å, hvor vi hopper over. Vi lå alle sammen ude på åben mark. Der er ikke nogen steder at hoppe i dækning. Så læg tilbage på mig herovre! Jeg prøvede bare at komme så langt ned som overhovedet muligt. Altså, jeg synes, jeg var kæmpe stor. Altså. Og det virker så voldsomt, når de skyder på en. Jeg skal ned i grøften! Det føles som om, de hele tiden omringer os. Derfor skyder de fra den ene side, så skyder de fra den anden side, og skyder fra den tredje side. Og det begynder lidt at lugte af, om det her det var et baghold, eller hvad. De skyder på os, ja, men vi fortsætter. Det er jo det, vi gør. Det er modtaget! Det skulle ikke være sådan, at vi bevægede os ned, så skød de på os og stak væk. Hvis der virkelig hang den her støvle fra en englænder, og der var noget af ham i den, så skulle vi altså have det med. Vi kommer i stilling. Vi er næsten helt nede derovre og rører ved bazaren, ikke? Stenkast fra. Johan Astrups gruppe ligger i stilling til venstre for bazaren, som består af en række små lerbygninger. I kan ikke se ind i bazaren. Vi kan se nogle skide mure og nogle træer. Pludselig træder en mand frem og går ind foran danskernes stilling. Jeg kan huske, jeg synes, det er meget besynderligt, at han kommer der og er fuldstændig upåvirket over, at der har været skud og kampe lige nærmere nærmere. Og han render bare tværs over vores stilling. Skal vi tage fat på ham? Drenge. Det er da bare mærke, den er så fucking rolig, mand. Vi følger den lokale her. Om TV ikke kom herfra. De har ikke været i bazaren, og de er skrevet igen. Gruppefører Michael Ebert står længst fremme ved indgangen til bazaren og er klar til at rykke ind. Michael han beslutter sig for lige at gå frem og få kigget. Bare lige for at sikre sig. For jeg ville sgu nok have gjort det samme. Der kommer den første meddelelse så, at Michael er ramt. Der er 0. Ebert er såret. Ebert er såret. Ikke såret! Ikke såret! Fuck. Jeg tænker bare, det skulle bare ikke ske, for det skulle bare ikke ske for vores stilling. Og man tænker, nej, det er stille og roligt. Han er kritisk! Fuck! Ebert er kritisk! Det er Ebert, der er ramt i hvert fald i højre skulder. Måske også et sted mere. Han er meget kritisk. Fuck! Jamen, jeg tror i kort øjeblik, der standser jeg op og tænker, det er løgn. Det er noget lort, for det er en af ens gode kammerater, ikke? Nej. Okay, fucking shit. Jeg kan også huske, at jeg fik fortalt, at Michael han sagde, jeg vil ikke have I gå op ud først. Jeg skal nok tage det her. Netop fordi han synes, det så suspekt ud.
lige der, hvor han blev skudt. Fucking møgsvin, mand. Fucking møgsvin. Drengene kommer bærende med Michael og fører med ind i helikopteren. Kom nu. Jeg tænkte bare, nu skal de bare afsted. Nu er han ombord på helikopteren, nu er på vejen på hospitalet. Nu de skal nok få gang i ham igen. Man har bare det håb om, at han skal nok klare den, han skal nok komme igennem der. Vi skal nok se ham igen. Men det gør man jo bare ikke. Det var et hårdt slag. Man var udmattet. Alt adrenalinet, der er pumpet igennem, og alle de her følelser, der lige pludselig var kommet i spil. Alle var jo triste og mærket af det, der var sket. Jeg sad meget sådan for mig selv, med mine egne tanker. Og tænkte, at det kunne lige så godt have været mig, det var jeg sket for. Der var en stilhed. Der er sådan en helt bestemt stilhed, og jeg tror, der er en åbenhed om, hvordan man har det. Det var under åben himmel, og i Afghanistan der er ikke meget lys, så der er rigtig mange stjerner, så dem kunne man få lov til at kigge op i og tænke på sin kammerat. Vi fandt aldrig benet. Det var højst sandsynligt bare en historie, de har fortalt for at få os lukket det ned. Hvorfor skulle de fortælle os sådan en løgnhistorie? Den 30. oktober 2009 bliver Michael Eberts kiste fløjet til Danmark. På det tidspunkt der har jeg ikke rigtig fortalt min familie, at jeg er på vej hjem nu. Det havde jeg sgu ikke overskud til. Det var hårdt at komme ind med kisten, fordi du havde alle dine kollegaer siddende ude på den ene side, og lige foran os, der stod familien. Og det virkede så uretfærdigt. Da vi var hjemme der til begravelsen, der kunne man se, at der var noget i os alle sammen, der havde ændret sig. Jamen, det var øjnene, hvor det ligesom gik op for mig, at det er ikke længere 21-årige knægte med almindelige tanker som alle andre 21-årige. Når du står og kigger på dem, så er det som om, at de ser ikke på dig, men de ser igennem dig. Og jeg havde det også selv. Jeg var bare ikke opmærksom på det, før nogen sagde til mig. Men der var bare kommet en helt anden hårdhed over dem. De havde været igennem helvede og kommet ud på den anden side, ikke? So it's looking good. You're making progress. Jeg ligger tit i sengen og tænker tilbage på Afghanistan. Det er jo en helt anden udsendelse, jeg kom ud til, end hvad jeg havde forventet. Jeg vil for altid være et andet menneske, end da jeg tog afsted. Men det er ligesom den pris, man betaler for at gøre det, som jeg mener er rigtigt, og som jeg tror på er det rigtige at gøre. It was very good to see you all, and it's very nice to see the progress in the school. Altså, det evige spørgsmål er jo, om det var det var. Og det synes jeg, det er for tidligt at svare på. Vi ved ikke, hvordan den her skole kommer til at udvikle sig. Vi ved ikke, hvordan vi i sidste ende har påvirket de lokale i Sanford-området. Men i sidste ende, så er det ikke et spørgsmål, jeg behøver at stille mig selv. Fordi jeg har gjort min pligt. Det er i sidste ende det handler om for en soldat. At du løser dine opgaver, og så tager du hjem igen. Det andet, det er et politisk spørgsmål, og det kan jeg ikke tage mig i.